Du er lige blevet færdig med dit super seje SaaS-tool, det kan være dit SEO-tool, whatever. Men når folk klikker Get Started eller gerne vil logge ind, så ender de lidt på den her klassiske, gammeldags kedelige, bare skriv din e-mail og bare skriv et password. Men det er jo ikke vanvittigt cool. De gode tools, de har jo ofte noget login med Google, og det er det, vi skal prøve at kigge på i dag. Så hvordan gør vi det lidt mere professionelt, så man rent faktisk har et login, sign up med Google? Og lad os da bare starte ud med at spørge maskinen. Jeg vil gerne oprette muligheden for at signe op og signe ind med Google. Når man gør det, så signer man op med Google, men når man så er færdig med den proces, så bliver man sendt direkte til dashboardet og er logget ind i systemet. Lad os se, hvad den siger til det. Jeg skal lige klikke chatten til igen. Så vil den ofte komme med en ganske nydelig guide til, hvordan det her bliver gjort. Nu har jeg måske ikke givet så mange instruktioner til, at det skal være en udførlig guide, men lad os se, hvad den kommer med. Okay, så vi skal have gang i denne her proces i Google Cloud Console, og det er så også mig i det her tilfælde, der skal gå ind der, og der skal vi oprette et nyt projekt, der skal vi gå til API, vi skal oprette det her med en web-applikation, vi skal tilføje det her, og så skal vi tilføje det her, og så i Lovable, der skal vi så indsætte de informationer, vi får fra vores Google-side. Perfekt. Jeg klikker bare implementer, fordi så kan Lovable gøre sine ting, mens vi gør vores ting. Og nu kan vi jo gå op og oprette et nyt projekt, og hvad hedder sådan noget her? Det hedder SEO Sheet. Mega cool, ja? SEO Sheet. Ja, den skal lige oprette. Ellers så er vi fanget i et tidligere projekt. Og så kan vi jo lige gå ind og klikke det rigtige projekt til. Perfekt. Jamen så skriver den til os, at vi skal ind i det, der hedder API og Services og Credentials. Jamen det kan jeg jo ikke engang finde ud af at klikke på. Vi prøver igen. Bam, bam, bam. Perfekt. Og hvad siger den så? Jamen så siger den, at vi skal have oprettet det her client. Jamen det virker som om, at det bliver gjort herinde under. Get started. Så siger vi app-navnet, det er det, der hedder SEO Sheet. Og den her e-mail bliver brugeren. Og så bliver det bare external audience. Og så kan vi jo bare for hyggens skyld bruge den samme e-mail igen. Og jeg er jo altid enig med Google og alt de gør. Så finish. Så får vi muligheden for at create vores client her. Og så sagde den til os, at det var en web-applikation. Og det kan jo bare være SEO Sheet igen. Og så sagde den, link til Authorized JavaScript Origins. Det bliver sådan noget som det her. Og så klikker vi yes. Det skal ikke være med. Og hvad havde vi ellers? Så har vi den her, som er Authorized Redirect. Og den tilføjer vi hernede. Det bliver gemt automatisk. Jeg behøver ikke at klikke til. Var der ellers andre sjove ting? Det ser ikke sådan ud. Så siger vi jo bare create. Perfekt. Så får vi jo her vores client secret. Amazing. Perfekt. Jeg tager bare det hele herindefra. Så client ID. Det tager vi der. Og så sagde Lovable, at der skulle vi åbne vores backend, gå til users, auth setting, Google settings, indtaste client ID og client secret. Så det tænker jeg da bare, vi gør. Så der går vi ind i users, auth settings, klikker på Google der, og så siger vi, nu har vi taget vores ID for useren, der er ikke nogen mærkelige mellemrum, det er altid rart. Og så får vi jo bare vores secret, den sætter vi jo bare ind der. Og så siger vi gem, og det gemmer så hernede i hjørnet. Saving, saving, saving. Perfekt. Og hvad ellers? Users, indtast, client, idéer, så
Okay. Det skulle være okay. Jamen skal vi prøve at teste og se? Lad os se. Se om den skriver noget, eller vi bare selv må i gang. Se, hvad mener missing? Kan se, den lige har lidt ekstra, den gerne vil tilføje her. Så det er tilbage, og så siger vi, det har vi tilføjet. Save sheet. Gå til Google og close. Det ser ud som om det er, som det skal være der. Jamen er der ikke bare andet at sige, nu tester vi det sgu. Ser hvad der sker. Log in med Google. Okay, det lykkes så langt så godt. Log in her. Perfekt. Ja, jeg ved ikke lige hvorfor den skrev det, men det var rigtigt, da vi lige var inde og tjekke i hvert fald. Så nu er vi inde. Bum. Så nu er jeg logget ind med Google. Og nu er jeg logget ud. Og så kan jeg sige login. Og så kan jeg sige login med Google. Og bum. Så er jeg inde igen. Er det ikke bare vidunderligt? Og det tog jo ingen tid. Og man kan jo sige, nu er det jo kun den her bruger, som vi lige har sat op. Det burde kun være stolkær.pdi@gmail.com, der kan logge ind. Lad os da lige lave en test for at se, om det er rigtigt. Fordi nu kan vi sige login, og kan jeg prøve med den her. Den skulle meget gerne ikke have adgang. Så må vi se. Nej, det ser ikke for kønt ud. Den viser ikke lige, at jeg ikke har adgang, men jeg tænker, at jeg godt kan tage det her som et tegn på, at det ikke fungerer helt optimalt. Og grunden til det er jo ofte, at når du sidder bare i det her development mode eller tester, så er det jo bare, at du er nødt til at få din test user ind. Så det er grunden til, at Stolkær PDI lige fik lov til at hoppe ombord. Men hvis jeg gerne vil have min anden e-mail med victor@codeandgo.dk, så er jeg nødt til at tilføje den her. Men ellers så kan du også bare publicere, så hvis du begynder at sige, nu smider vi den sgu online, så kan du sige publicer app, og så har du egentlig muligheden for både at få dig selv og for whatever person, der har lyst til at join den her app ind. Så lige nu så er det jo bare et test mode, og det er grunden til, at det virker, men kun virker for den her specifikke e-mail. Så det er egentlig sådan, du opretter Google Login, når du har lavet din fine SaaS-løsning eller whatever, og lige kan give den det der ekstra lille nice touch. Så hvad lærte vi her? Det er jo egentlig bare, at du kan skrive i chatten i Lovable, hjælp mig med at få oprettet Google Login, og sende folk direkte til deres dashboard, når de har fået signet ind. Og så bliver du jo sendt til Google Cloud Console, som du bliver linket til, og så ofte får en fin instruktion, hvor at du skal egentlig bare følge step by step, hvad der skal ske, eller også så kan du nogenlunde se med her, hvad det er, der er blevet gjort. Så have det rigtig godt derude, og skriv, hvis der er nogle spørgsmål, eller et eller andet, der driller, så kigger vi bare på det, og vi ses jo bare. Hej hej.